Danske Spil er officiel spillepartner for AGF. Kasper, alle sejre, de er vigtige, men den her, er den ikke ekstra vigtig for jer? Jo, det er den der bestemt. Det trænger vi i den grad til, og så heldigvis også på hjemmebane, så det var perfekt. Men prøv lige at fortælle om starten. Altså, I har haft en rigtig, rigtig dårlig start de sidste to kampe, og så kommer I bagud allerede efter 5 minutter. Hvor finder I de ressourcer til ligesom at få jer kæmpet tilbage igen? Man kan sige, at vi får heldigvis scoret rimelig hurtigt igen. Jeg ved ikke, om der går en 3-5 minutter, før vi får udlignet med det samme. Så det tror jeg betyder meget, så vi ikke måske går og bagud med tid. Og man kan mærke, at folk måske bliver lidt nervøse, i og med, at vi også har haft en lidt dårlig periode. Så det tror jeg betyder meget. Men derfra synes jeg egentlig, at vi spiller rimelig godt. Jeg synes også, at vi har rimelig godt overtaget i forhold til OB. Og kommer også frem til et par halve chancer og et par gode chancer ud over det. Så jeg synes, det er fortjent nok, at vi vinder 2-1.